Hej igen alle sammen. I dag vil jeg vise jer en blanding, som hedder brefblanding. Jeg tager bare her, tager cirka 2 lige store bunker. Det var da meget varmt. Så tager jeg her og lægger dem ned, bøjer dem lidt. Så slipper I den lige så stille med jeres tommelfinger. Går I ind og kan lave den der. Den er nem og god og sådan noget. Og den jeg lavede bagefter, den er faktisk ret nem. I skal huske at lægge et kort tværs af de kort, som I lige har lavet reblanding med. Så slipper I bare lige så stille med jeres fingre her, med jeres tommelfinger, og så glider I lige så stille ind i sig selv. Det blander ikke kortene, men det sådan får dem til at gå ind i hinanden. Nå, det var bare det, jeg vil vise jer. Hej.